Det kan sagtens være. Ja, vi er på toppen af, hvad er det her for bjerg? Et eller andet italiensk. Ja, og vi har gået Jeg blev bare sur, at hun kom rendende ned med det der gamer, jeg gad bare ikke lige der. Okay, Frede, hvordan har din tur, Frede? Og du tænker bare, jeg vil vinde, jeg skal først. Hvordan har din tur i bjerget været? Ja, men den har været god. Virkelig været interessant. Ja, okay. Den har været lang, fordi mig og Helena og Svigen gik forkert. Vi spørger Ole. Vi har spist is. Ole, hvordan har turen op i bjerget været? Kommentar til Ja. Hvordan har turen op ad bjerget været, Ole? Den italienske lærer, han hører fra min læge og min sagfører. Og han overlever ikke. Det er ikke godt for... Ja, det er knapsygdommen. Ja, det er godt for hjertet. Det er ikke godt at dyrke motion, nej. Jeg har bare ikke fået et stykke selv, altså. Slap af. Hvordan har jeres tur været? Den har været perfekt, fordi vi er bare fedt for fart her. Hvorfor går du sådan all gangster out, når der kommer sådan en kamera? Ja,